der til alt. Ja, det er dig. Der er der rigtig familiehygge. Hvad fanden er det? Det er sgu da en VHS. Ja. Ja, det er hyggeligt, det. Hold da, det er også ikke god. Hvor fanden? Ja. Nå, jeg skulle til fest. Det er nok ikke så godt i aften. Hvorfor? Altså, jeg har jo Min mor er jo på video, ved Ja. jeg nok. Så ikke så godt. Ej, for helvede. Det kan Minutter senere. Mor dø. Hvad? Jeg skifter lidt. Har du nu fået din kejle? Ja. Det er en kejle. Eller hvad til de andre? Ja. Ja. Det er væk. Så. Rumvæsner. Det må du bare ikke. De er så strenge. Jeg skal mega føde. Men jeg skal på toilet.
Mathilda. Ja! For fanden altså! Ja, jeg gør det bedst! Du snurrer den sammen! Du er Anna! Ja! Stop dig, lille bror. Hey, du skal væk, du. Væk med dig.